Hvad gør du med dit tøj, når du er færdig med at bruge dem? Har du tænkt over, hvad der sker med dit tøj, når du smider dem væk? Jeg hedder Kærli, og jeg er en Ph.D.-studerende på KIA, og det er lige de spørgsmål, jeg arbejder med til hverdag i samarbejde med Copenhagen Business School, modebranchen og genbrugsbranchen. I de vestlige lande forbruger vi rigtig meget tøj, men desværre ender meget af dit tøj i lossepladser verden rundt. Og da tekstiler er næsten 100% genbrugbare, er vi nødt til at finde bedre løsninger til genbrug og genanvendelse. I mit projekt prøver jeg at finde svar på, hvad er modebranchens rolle i tekstilaffald, og hvad kan de gøre for at øge genbrug og genanvendelse. For eksempel, hvordan kan de samarbejde med genbrugsbranchen, samle deres brugte tøj, eller bruge dem som råvarer i deres næste kollektion. Vugge til vugge kalder man det. Og KIA er et rigtigt sted at arbejde med de emner, da KIA har en stor fokus på bæredygtighed, og der er mange erfarne og engagerede undervisere. Så derfor næste gang, når du smider et stykke tøj væk, tænk grundigt. Det kan være, at der er nogle andre, som har brug for dem.